Jeg har stadigvæk en mobiltelefon liggende heroppe i starterhalvåret her, tidstændingsvognen. Og manden, der ejer den, skal venligst henvende sig heroppe. Og vi skal se, at han åbner den. Så, og det er en mobiltelefon, der hedder Garmin Asus. Det tror jeg, der står på den. Asus. Meget smart sag. Jeg tager den med hjem, hvis der ikke er nogen, der vil have den. Ja, det er jo rigtig siger det må jeg ikke. Men en mobiltelefon, der ligger heroppe i tidstagningen til afhængning, og hester ejeren selvfølgelig. Kom så, jeg laver nu noget derude. Det er derfor, de har fået Hvis I ikke begynder at danse og gøre noget, så begynder jeg at synge. Nej, det er der sagt heroppe. You know I'm out with the D.O.E. Yes, the one and only Digo Double G. You know I'm out with the D.O.E. Yes, the one and only Digo Double G. You know I'm out with the D.O.E. Smoke weed every